af Salbæk. Spark fra Thyssen. Ligger godt. 1-0. FC Midtjylland bliver mødt perfekt den der. Og det er den gamle FC København-dreng Martin Albrechtsen, der med sanden får scoret. Det er ikke hver dag, at den slags sker. Kort tilløb. Kramendøj. 23 er han op på nu. Og lige lusket den ind. Løsset for hænderne på. 1-1 i Parken. Topscoreren har slået til. Få minutter efter, han lige fik et knald på den ene anke, jamen så viser han lige, at benene stadigvæk kan. Grønkær. Tjekkiske lækkerier igen. Så falder han den her gang fordelsregel. Det var det, vi mener, han kunne have gjort brug af for det siden. 2-1. Jublen taler for sig selv herinde i Parken. De har en dame. De har en dame, der har stil. De har en dame, der har masser af mål. Jeg ved ikke, hvad der står på den der trøje, han lige løfter op i. Damendøj, 24. Damendøj. Nu hitter han på her. Sætter glæseren på jagt efter et hat-trick. Bolaños får den. Bolaños, 3-1. Det er nærmest powerplay, og det er med stor effektivitet af FC København lige nu er ved at sætte FC Midtjylland i bund og grund fuldstændig på plads. Salami får et lille skub her. Der er straffespark. Santin er lige kommet ind for lidt siden og starter med at gå i ryggen her på Salami. 21-årige Mads Albæk jagter sæsonens anden træffer i en direkte konfrontation her med Wieland. Og det bliver sikkert omsat til mål det der. Og 2-3, så har de mulighed igen. Det kan man se på ansigtsudtrykket her. Damendøj tager godt med. 1-2, det er godt spillet! Det er rigtig, rigtig godt bandespil her. Og så har Damendøj med sætten scoret sit første hat-trick for FC København. 25 sæsontræffere er nået nu. 3 op til Ebbe Sands scoringsrekord. En tangering af den. Det er inden for mulighedens grænse for en toptrimmet, sprudlende Damendøj. Løsning. Jeg synes, der er frisk bak til ham. Det er ikke dømt. Der bliver derimod dømt mål. FC København virker en lille smule uforståeligt, at de ikke får et frisk bak der i Midtjylland. 5-2. Og her slutsignalet efter en festforestilling af en fodboldkamp efter 7 mål.